GPS Adventure er en dynamisk konkurrence, hvor alle oplever glæden af at arbejde sammen mod et fælles mål. Venstre nu, og så op ad vejen. Jens, vi skal have en location. Hvad siger tiden? Skal vi skynde os hjem? Hvor meget lang tid er det tilbage? Spring 12 over. Nu rykker I, så det går lidt langsomt. Med base og felthold, kontrolcenter, GPS-tracking, iPads og dynamiske opgaver, der udfordrer alle intelligenser, Ja, det er Thomas. Vi tester lige. garanterer vi sjove og ikke mindst værdifulde oplevelser sammen. Først ud fra højre. Energi og indsigt sætter positive spor, når indlevelse og vidensdeling på tværs af fagområder, geografi og adfærdsmønstre viser sit værd. Jeg synes ikke, det ser ud som om, vi løber godt nok. På samme side som Rådhuset. Ja. Så vi kommer op ned fra banegården. Papir der, hvor man kan se nogle runebeskrivelser. Okay, så er det korrekt. Ja, så er det en.